Jonas, hvad er det der er på? Vi har set botface, det er massive. Ja, det er massive. Laurits, hvad laver du nu? Se en eller anden film, du trykker på, du vil se. Og hvad er det for en film? Den der South Park der. South Park? Er det South Park? Det er så South Park, det der. Kom så vil filme nu. South Park. Det synes jeg skal prøve. Spil South Park. Hvad? Det er det. Jeg skal prøve at spille South Park, fordi her ser I serien her. What the? Best mustache ever. Jeg skal ikke slå til mit mustache. Buttface. Kom så, Mads. Det kommer tættere på, jo. Kenny. Giv mig min bold. Ikke nu. Kenny. Der har vi sådan en bold. Det er Jonas' bold. Det er min bold, og du dør, hvis du tager den. BB. Marco, du ved godt, den ikke er i gang. Jo, den er i gang. Nå. Hey, Tessa. Hvad er lige for nogle? Okay, jeg gør det ikke galt. Jeg får opdateret den, Marco. Det har jeg gjort. Genoptaget den. Hvorfor? Det er fordi, han har også opdateret. Fordi den har været til reparation. Han har opdateret en masse, hvor der sidder og laver helikopter. Hvorfor optager den? Det forstår jeg heller ikke. Det er fordi, at ham der ikke har nogen warranted. Derfor optager. Nej, seriøst, hvorfor? Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke, jeg var lyst. Med masser af styr i right round video. Det er en video, man. Det var det. Hvorfor har han sygt på døren? Det er ikke mig. Det er sikkert nok det. Nej, det er nok sket. USA. Jonas. Jeg ændrede lige det kyst der. Vi smagte din kode. Hvor smart. Vi filmer så ikke lige Laurits kode. I want 6 tickets to Asses of Fire. This movie might not be appropriate for your little one. Hey, he says this movie isn't appropriate for you. Look, Mr. Homeless Guy, if you don't want to buy us tickets and not get your $10 and not go buy yourself a bottle of vodka, then be my guest. 6 tickets, please. Let me have some candy, Cartman. Let's see. Nope, I don't have any Jewish candy. Like you really eat all that chocolate, bad boy. Shh, don't get started. Hers and Phillips. What did the Spanish priest say to the Iranian gynecologist? I don't know. Nå, hvad lavede du så, Tessa? Vi lavede muffins nogle kager. Øj, heldig. Such a pig
Hvad skal de bruges til? What did he say? Terrence, why would you call me a Til at spise. Nå, okay, hvornår? Lærerne skal have dem. Ej. Har du lært dem? Nogen kan spille. Hvorfor? Oh, you shit-faced cockmaster! Wow, shit-faced cockmaster. Listen, you don't know that shit either? Don't Scooby baby, she either. Ej, lad mig mindre, det har jeg jo bare kigger derhen. Hallo, Gud. Ja, de tager bare ruller for. Nu er jeg kommet til at kigge bare. Nå, du kan se film i lige skærmen nu. Ja. Kom, man kigge sin iPad. Ej, det var sådan bare sådan, vi styrer på dem. Jeg har sådan en sur lærer. Han kan kun bare styre på dem. Det får han griner. Hvad bagte de? Ja, nok kage, hva'? Ja, bare 2 nok, så jeg nu ret. Hvor med frostface, sådan en film. Jeanette er oppe i hjemkundskaben nu. Ja, hun hedder ikke Jeanette, hun hedder Jeanette. Ja, Jeanette. Ja, du siger Jeanette. Hey, wait a minute. Where's your gun? Niels! Der er ikke noget. Nej! Det skete bare ikke lige! Hvad nu? Laurits og Tessa, I skal ind og arbejde ved siden af. Klam tingest, mand! Laurits og Tessa, I skal ind ved siden Hvem af. er det her små på? Det er en eller anden. Skal vi sætte nogen? Ja. Klam tingest, en folk øler en bukser, mand. Hvad? Er det sket noget? Laurits og Tessa, I skal ind ved siden af. Hvorfor det? Nej, stop. Nej, jeg står først noget film, når vi skal... Når du stopper der. Hvad skete der med Tessas bukser? Skete noget? Hvorfor gør I det der? Det er fordi bare for at sidde og filmer det. Når du filmer det? Sådan for en, der siger, wank til det. Laurits Michael mangler derinde ved siden af. Okay. Tessa, Du filmer, du stopper bare. Du stopper bare, og så filmer vi videre bagefter.